skal til at lave pralinen. Den er hasselnød karamel til min til der knas, der skal i min kage. Hasselnødderne i. Og det er ristede hasselnødder, jeg har puttet i. De her, de er ristet på forhånd. Det kan man købe, så kan man lige spare et par minutter. Men man kan også sagtens riste dem på stove på en pande. 150 grader i cirka 10 minutters tid, indtil de her skaller på hasselnød begynder at falde af. Så skal der bare en lille smule vand i. Bare lige for at få sukkeret til at smelte. Og så skal vi have sukker i. 200 grader. Cirka ja, 5 minutters tid begynder det så at karamellisere. Og så undervejs lige røre rundt. Men først skal sukkeret lige opløses, og så stille og roligt begynder så at karamellisere. Du kan bare stå og hygge sig her, og vi er sikre på, at karamellen ikke bliver brændt, så det er ret smart. Så kan du gøre en brædepande klar med noget bagpapir, som de så skal over på bagefter og køle af. Og så bare lige røre rundt en gang imellem, så du er sikker på, at karamellen kommer godt rundt om alle nødderne hernede i. Du begynder allerede at dufte dejligt af både hasselnødder og karamel. Vandet er ved at blive fordampet, og det stille og roligt bliver dannet karamel hernede. Det er fint, de bare sådan lidt lysskyldende til den her opskriftvalg. Kan jeg selvfølgelig skrue en lille smule op, hvis man godt kan lide den lidt mere branket. Men selvfølgelig, pas på, at det ikke bliver for branket. Men det er det gode ved stå, man kan nemt justere sin opskrift bare lige med et par grader og se, okay, giver det et bedre resultat end noget andet. Og så lige bare køle af til cirka stue temperatur, så stille den i et åbent vindue, eller hvis du er travlt, sæt den på køl. Så har hasselnødderne med karamel kølet af, og så skal vi have blandet med den her praliné, som er sådan, ikke man siger, en nødesmør. Jeg bruger den her lille minihakker til min stavblender, men jeg kan også bruge en lille minihakker, eller hvad man har. Mest af alt, det skal bare kunne blende. Man kan sige, at først så blev det sådan blandet til nødemel. Men så stille og roligt, så begynder de her olier fra nødderne sådan at komme ud, og så blev det den her lækre, glatte smør-agtige. Det tager bare lidt tid. Og nogle gange skal man lige sørge for, at man lige får blandet rundt. Man kan se, nede i bunden er det begyndt at stille og roligt og blive lidt mere fast og hænge sammen. Så man kan se, at olien fra nødderne er ligesom kommet ud, og nu begynder det at blive sådan en masse. Så skal vi bare lige vente på, at det bliver sådan helt fint og lækkert. Sådan cirka, så det sådan kan flyde selv, så vil vi være der med konsistensen. Så tror jeg, at den er ved at være her. Har den næsten selv ud her. Så. Skal vi lave en udstikke en lavkagebund. Den har fået lov til at køle af. 14 cm, som passer til den her form, jeg har med i dag. Man kan så spørge sig, hvorfor jeg lavede sådan en stor lavkagebund, men det er sådan min go-to lavkagebund. Så jeg laver altid en stor brædepande, og så udstikker jeg bundene og smider den på frys, så har jeg altid lige en bund, jeg hurtigt kan tage op og putte et eller andet på. Jeg har bagt den her lavkagebund med en lille smule kaffe i. Opskriften den er i appen. Den er nu kølet helt af, og så skal jeg lige udstikke den størrelse, jeg skal bruge til min form. Dejligt lækker svampet bund her. Ups. Pralinen er nu færdig, og så skal vi lave det her knas til vores lavkagebund. Så praliné og mælkechokolade og fyldetine, som er sådan nogle knuste vafler-agtigt. Man kan også bruge cornflakes, men ikke lige har det på lager, men de fleste supermarkeder faktisk begyndt at have det nu. Og så en lille smule havsalt. Så du tager faktisk bare på det hele op i din stovgryde. Chokoladen og pralinen først, det skal lige få lov til at smelte stille og roligt ved 50 grader. Her er du sikker på, at din chokolade ikke bliver alt for varm. Jeg har også sat den på lidt lav effekt hernede, så det ikke bare med det samme bliver 50 gram stille og roligt får lov til at smelte og varme op. Mælkechokoladen er nu smeltet og blandet sammen med pralinen. Hælder lige over en skål her. Så tager jeg knasen her, vores små knuste vafler her, fyldetin, og så en lille smule havsalt. Det kan man så styre, hvor meget man... Små nips, to fingerspidser på der i. Hvis man er rigtig glad for havsalt, kan man mere. Hvis man synes, det der med at putte salt i kage, det er ikke lige mig, så kan man lidt mindre. Men jeg synes, det giver et godt modspil til sukkeret, både i lavkagebunden og mussen. Pas på ikke
og mas det for meget, når du kører det rundt. Bare stille og roligt vent det, så vi får chokoladen rundt på alle de her flager af de her vafler. Og få saltet også godt fordelt, så man ikke får en stor klump salt i sin bid af sin kage. Og her er så den udstukkede lagkagebund. Bare at putte lidt på. Det er ikke sikkert, at vi skal bruge det hele, men så kan man lade det størke, og så har man en lille snack til senere. Så kan man bare lige med en paletkniv eller en ske lige sørge for, at det kommer sådan mere eller mindre ud. Og det helt godt ud til alle sider og kanter her. Igen, pas på, at du ikke presser alt for meget ned i den her knas, så vi ødelægger kiksene med sådan cirka. Sådan her, så vi kigger det sådan forholdsvis jævnt, det er det også. Der skal friske hindbær på, så hindbær der lige er skyllet, og så bare sæt dem på. Tryk dem sådan en lille smule ned i den her mælkechokolade, så den lige sidder fast, fordi den skal man sige, vendes upside down ned i kagen lidt om lidt. Ikke noget specielt mønster, kan man sige, men det kommer til at være inde i kagen, men så jeg kører bare rundt. Og lige forsigtigt sådan der, så det er dækket af hindbær og alt her på bunden. Og så ind på frys, cirka en times tid, så man kan sige, bunden lige bliver en lille smule fast, og mælkechokoladen og knasen størkner en lille smule, og hindbæren hænger på. Du kan også sagtens lade den stå til natten over, så laver resten af kagen dagen efter. Men i hvert fald cirka en times tid på frys. Jeg skal i gang med chokolademussen til vores kage. Så starter med at lægge husblæsen i blød. Vi sørger for, at de er skilt godt ad, så de ikke bare ligger oven i hinanden. Så. Bare 5-10 minutter tid, til de er bløde. Chokolademussen består af sådan en pâte de bombe, som er sådan en slags meringsbar på æggeblomme, og så fløde, og så selvfølgelig chokolade. Og normalt så må man lave en sukkersirup og piske den op sammen med æggeblommerne, men faktisk med stove kan man faktisk lave sirupen sammen med æggeblommerne samtidig. Så putter sukker, og så bare en lille smule vand, cirka en spiseskefuld. Så dine æggeblommer ned. Og så bruger jeg faktisk det program, som Stoha-appen har til flødebolleskum, hvor vi varmer, der er det så æggehvider, man varmer op sammen med sukker, men det her er æggeblommer, og det fungerer fuldstændig på samme måde. Så starter jeg bare programmet. Men stille og roligt, så varmer komfuret stille og roligt i den her æggemasse sirup stille og roligt op. Uden over, at man skal være nervøs for at varme den her sirup til for meget, og når man så hælder den ned i rørmaskinen, så tit, at halvdelen kommer op på kanterne, fordi den rammer piskeris og sådan noget. Det har jeg prøvet 1000 gange. Det her er en super nem måde at gøre det her på. Bare husk at røre rundt en gang imellem. Og grunden til, at det ikke bliver røræg, det er fordi, der er sukkeret her og vandet, som er med til at gøre, at det ikke stivner med det samme og bliver røræg. Og mens sukker ikke masse står og hygger sig, så kan vi fortsætte med chokolademassen. Så tager en anden bid. Vi har mælken her. Så den behøves ikke komme op på kogepunktet, som man ellers ville. Man kan bare stoppe ved ca. 70-80 grader, så jeg sætter bare gryden her. Og igen her kan jeg lave noget andet, mens jeg ikke er bange for, at mælken buller, koger eller brænder på. Slukker jeg for plusset. Tager min husplads og lige vrider den godt op. Putter den ned i mælken. Lige får den opløst her. Så tager jeg chokoladen i. Og rører godt rundt. Smeltet chokoladen og blandet sammen med mælken og huspladsen her. Og du behøver ikke at smelte chokoladen inden, fordi at, kan man sige, restvarmen fra mælken gør, at vi smelter chokoladen samtidig med, at chokoladen også kan man sige, køler massen ned, fordi når vi skal have blandet den med fløden og vores æggeblanding om lidt, så skal det ikke være alt for varmt. Så har det stået og nået de her 80 grader, og fint sukkeret er fint opløst i æggene. Så meget nemt og rimelig sikker metode. Tag den bare lige og putter den op. Hælder den op i. Og sådan til at køre. Og for at den her chokolademasse kan køle af, så hælder det bare lige op i en skål, så det ikke står i den varme gryde.
Og som du kan se, så begynder det stille og roligt at blive hvidt og luftigt. Det skal lige have et par minutter mere, så det er helt luftigt. Så har jeg fået en rigtig flot hvid og luftig patabom, sådan en pisket æggeslaps på æggeblom. Helt uden at risiko for at brænde noget af eller sir på siderne af rørmaskinen. Så den er klar til at blive blandet med musen i et øjeblik. Så har jeg chokolade, mælken her med husblasen, og jeg har min patabom her. Så mangler jeg bare den piskede flødeskum. Så helt min piskefløde. Og det skal bare piskes til let skum. Ikke sådan en flødeskum, du vil putte ovenpå på en æblekage, men sådan lige stop lidt før, man lige tror, så den er stadigvæk en lille smule flydende, når vi skal blande den sammen med de to andre ingredienser. Vi begynder fløden stille og roligt og ændre karakter, så nu skal man lige være ops på, at man ikke får pisket den for meget. Lige en lille smule mere. Så når fløden er ved, sådan at man kan lige efterlade den toppen, bare lige, så den vil være musklar, man så må sige. Endelig ikke for meget. Man kan, så stadigvæk falder en lille smule ned, når man løfter op. Så vil jeg være der. Man kan altid stoppe lidt i god tid, og så kan man lige tage det sidste med piskerisen, men jeg tror, vi er der. Chokoladeblandingen her får lov til at køle til omkring 30-35 grader. Blander jeg så sammen med min æggesnaps her. Så er det for at få det hele med, det her smagen sidder. Ikke røre, men vende rundt, så vi stadigvæk beholder luften i den piskede patabom her. Så ser det ud til at være okay. Ens farve hernede nu. Så tager jeg først en lille smule af fløden. Grunden til det er, at hvis jeg brugt alt fløden i, og en gang, så kan husblasen godt få et chok og få de her klumper af husblas nede i kagen, og det er vi ikke lyst til. Så, og så er jeg klar til at putte resten af fløden i. Og igen her, der vender jeg fløden ned i massen, så vi er sikre på, at vi holder lidt af den her luft, jeg både har skabt i fløden og også i den piskede æggesirup her. Og jeg vender den bare ind til, kan man sige, at farven er ens, så der ikke er nogen hvide striber af noget fløde eller chokolade. Så har musen en flot ens farve. Jeg skal til at bygge kagen op. Glasen, som skal oven på kagen, det er en mørk chokoladeglas. Jeg skal lige have udblødt noget gelatine her, noget husblas. Lige lægge den ned i noget koldt vand. Ark for ark, og lige lade dem stå i 5-10 minutters tid. Så tager jeg min gryde her, og hælder vand. Bøder sukker og ske. Glukosesyrup. Så jeg varmer det lige op, så sukkeret kan blive opløst ned i vandet sammen med glukosesirupen. Sætter den bare lige på 80 grader. Det skal ikke op og koge, det skal bare lige være varmt nok til, at sukkeret kan blive opløst, og husblasen kan blive opløst bagefter. Så gør jeg klar til at lave min glaze. Jeg skal have et blenderglas, et højt glas og en stavblender. Ha' noget husholdningsfilm klar, som vi så skal lægge over glasen, når vi er færdige med at blende den. Og du behøver ikke være nervøs for, at det begynder at bulle og koge, fordi det må ikke koge, fordi hvis det begynder at koge for meget, så fordamper vandet. Så ender du faktisk op med en glas, der er for tyk, og så kan du ikke få den til at rende pænt ned over kagen, som du gerne vil. Så derfor er det virkelig fint, at man kan styre temperaturen og sikre, at din sukkerlag lige står og buller og koger, mens du laver noget andet. Massen er på 80 grader nu, men der er stadig lidt sukkerkorn nede i bunden, så jeg lader den lige stå et par minutter mere. Så er det at være en klar sukkersirup her. Alt sukker er blevet opløst. Slukker jeg bare for komfuret. Tager min husplads her. Bryder den godt op. Så for den opløst, så tager jeg den kondenserede mælk. Og hælder ned. Og rører godt rundt, så det hele er opløst. Både huspladsen og den kondenserede mælk. Så tager jeg chokoladen, hælder det op i mit blenderglas her, så hælder jeg lagen ned over her. En anden fordel ved, at lagen
kunne komme op på de her maks 80 grader, det er at faktisk, at så er det lidt køligere her, og vi gerne har glæsen hurtigt ned i temperatur. Så det er også en fordel ved at bruge stove her. Så tager jeg min blenderglas og min blender, stiller glasset på skrå, for vi helst ikke have alt for mange luftbobler ned i vores glas. Stiller på skrå, og så fører blenderet ned langs kanten. Så vi er sikre på, at den her kop på blenderhovedet ikke tager en masse luft ned i glasen. Så er det bare med at blende massen cirka et par minutters tid, så den bliver helt blank, og alle de her luftbobler, der er rundt omkring, de kommer ned i glasen og bliver opløst. Pas på, at du ikke løfter din snavblende op og ned, så får du luftbobler ned. Så hele tiden sørg for, at den bliver nede i glasset. Nu kan jeg se mit eget spejlbillede nede i glasen, så den er ved at være der. Så har vi en flot blank glas, og på samme måde som du tog stavbladet ned i glasen, skal den op igen. Så lige på skrå her, så stille og roligt før. Inden den kommer på køl, putter vi lige lidt film på. Lægger den ned, så den kommer helt ned og rører glasen, så der ikke kommer en tyk hinde på, ligesom man kender fra kagecreme. Det er vigtigt at komme lige ned og røre. Sådan der. Og skal den på køl cirka 3 kvarters tid, indtil temperaturen er omkring de her 2-33 grader, og så er den klar til at hælde på kagen. Men en på køen så her. Jeg skal have noget glas på, og så har jeg prøvet at lave sådan et mønster med noget kover glas henover, sådan et spiderweb. Og der bruger jeg faktisk bare købt færdiglavet glas. Man køber det i supermarkedet og i forskellige bagebutikker. Det er nemmere at bare købe det færdigt, og så bruger jeg det igen. Jeg bruger ikke særlig meget, når jeg laver mønstret. Men så gemmer jeg det bare og varmer det op til næste gang. Så jeg tager bare min købte glas her, og bare hælder den op i stovegryden. Og så vil jeg gerne have sådan et kårlignende mønster henover. Så der har jeg noget kårpulver her, som jeg så blander med glasen hernede. Den her glas skal være ca. 60-70 grader, når det skal hældes over kagen. Så det igen er det super smart, at man bare lige kan bruge sin stovegryde her. 70 grader. I rører rundt, så vi kan fordele det her. Og i dag har jeg valgt at bruge den her kore-effekt, men nogle gange så laver jeg også glas i forskellige farver. Og så har jeg typisk en grundglas, som jeg har meget af, som står på køl inde i køleskabet. Og så laver jeg så måske 2-3 andre farver ved siden af. De køler jo forholdsvis hurtigt ned. Og så plejer jeg faktisk at lave et vandbad over i min stovepande, og så stiller jeg den ned på de her par 30 grader, så står de bare der og er præcis den temperatur, når jeg skal bruge den. Ellers førhen skulle jeg så lidt ind i mikroovnen, så blev den for varm, og så ud og ind. Men nu igen kan stå og hjælpe med at holde styr på nogle af de mange processer, der er, når man laver kage her. Og igen her er det super smart og nemt med stove med at holde den her temperatur på ens glas, så man lige får sparet lidt flere processer i køkkenet. Så mens den her kog og glas når den her temperatur mellem de 60 og 70. Det er ikke så nøje, bare omkring det vindue. Så har jeg også lige gjort en spatel klar. Jeg har bare taget noget kogende vand og puttet en spatel ned i. For når vi lige om lidt skal køre den hen over kagen, så duer det ikke, at glasen er 70 grader varm, og så jeg tager en kold spatel, der er kun 20 grader varm. Så det er sådan en lille trick, at lige have sådan en varm ske klar. Nu har jeg alle elementerne til min muskage, så vi skal til at samle den nu. Så inden jeg rører alle tingene sammen, sørger jeg lige for, at jeg har styr på alle tingene. Det skal forholdsvis hurtigt, når vi begynder at arbejde med husplads, så vi ikke står alt for længe. Så jeg har sådan en silikonform. Du kan også bruge en helt almindelig kagering, eller mesbar, den giver en meget fin model, sådan her silikonform. Og så har jeg bunden, jeg lavede tidligere, som er på frost, så den er lidt mere hård og nem at arbejde med. Det første, jeg gør, det er at hælde mussen i formen. Fylder den ikke helt op, for der skal også være plads til kan man sige, bunden og vores hindbær jo. Så tager jeg forsigtigt bunden her. Stille og roligt presser den ned. Så kan man lige tage de her kanter væk. Vi får en flot afslutning.
så er kagen samlet. Så skal den bare på frys i hvert fald minimum 4 timer, men gerne natten over, så du er helt sikker på, at den er fuldstændig frossen, inden vi skal til at glase den. Men på frys med den, og så kan den hygge sig der. Når jeg nu har stået og tempereret chokolade, så plejer jeg tit at bruge de her rester der til at lave noget pynt, jeg så kan bruge på en kage eller noget andet. Så en meget lille nem måde at lave noget pynt på. Du kan bruge kageplast, eller du kan også bare bruge bagepapir, du har klippet ud i en tynd strimle her. Så tager jeg bare en kniv, ikke alt for bred. Dypper ned i chokoladen her. Lige kører den af på den ene side. Og så bare laver et lille aftryk her. Og kører af. Så har man så en lille blad. Det behøver ikke være fuldstændig ens. Det kan være lidt forskelligt, som bladene er ude i naturen. Så for at få sådan lidt bladstruktur på den, så lægger jeg den i sådan en baguette-bakke her. Jeg har, du kan også bare sætte ind i en vase for eksempel, for at give den noget runding her. Så lægger jeg bare lige et låg henover her, så den bliver nede. Og så er det bare lad den enten køle i stuetemperatur eller lige hurtigt på køleren, og så har du 7 blade, du kan lægge om på en kage eller på en dessert. Og så ellers har jeg gjort sådan et fad her klar til at glaze min kage på. Og nu henter jeg lige kagen ind i fryseren, og så skal den bare befries. Nogle gange skal man være lidt voldsom. Ups. Og bunden her. Og lige den her form, den kan godt lige give sådan nogle samlinger her, så fjerner den bare lige med en lille spatel her. Stiller den her. Og det er vigtigt, at kagen kommer direkte fra frys. Altså, der må ikke være varmere end de minus 18. Gerne omkring de der 18-20 grader, så er det perfekt. Har jeg glasen her, der er kølet af, og de her par og 30 grader, jeg bare lige putte en spal ned lige for at røre lidt rundt. Forsigtigt fjerner jeg lige filmen her. Og igen forsigtigt bare lige røre rundt her, uden at blande meget luft ned i. Bare lige sørge for, at glasen for oven og for neden har samme temperatur. Jeg synes altid, det er nævnepigerne at glæse, som jeg gjorde det så mange gange. Man ved aldrig rigtig helt, om man lige rammer den. Men nu giver et forsøg. Så vi har en iskold kage, glæse på de her par og 30 grader, og så tager jeg glæsen på. Og så får den dækker hele vejen rundt. Så tager jeg min varme mirror glaze her. Tager min spatel her. Ups. Lynhurtigt hælder lidt på her. Ups. Og så kører vi lige. Og så har vi en færdig glaskage. Jeg lader den lige stå og lige at dryppe af, så man kan se, at huspladsen lige sætter sig. Og så tager jeg også bare en spatel og bare lige kører de her kanter af. Koger glasen, putter jeg bare tilbage i bøtten, og så gemmer jeg den, og så varmer jeg den bare op igen. Du kan også sagtens, det glas, der ligger hernede, kan du også sagtens hælde op på din pose og puste på frys, og så har du lidt glas til næste gang. Så skal den bare over på vores kagefad. Jeg plejer altid at gøre det med to spatler. Så lige ind under og finde kagen her. Og så stille roligt løften over. Finde midten her. Lande med den ene spatel, så den ene spatel ud. Så er kagen færdig. Jeg kan faktisk se mit eget spejlbillede hernede i den, så det lykkes med glasen. Den er nu frossen, så jeg plejer at lade den stå og optø på køl. Sådan cirka 3-4 timers tid, så plejer den at være god til at skære i bagefter. Nu har de her blade fået lov til at sætte sig. Se, at de nu er blevet sådan en lille buning her. Så forsigtigt løsner jeg lige her. Så vælger jeg lige et par stykker fra strapæne. Den her, den her, den her, den her. Giver en lille smule af det her kobber, jeg også puttet i glasen, for at ligesom har lidt en sammenhæng. Det kan man også købe i de fleste supermarkeder, både i guld og bronze og lidt af hvert. Så bare lige.
bare få givet et spil lidt højde, så... Sætter lidt blad på her. Så er det bare at komme en lille smule højde. Og der er altid en regel, at der skal altid være ulige tal, der må putte et pynt på en kage. Det ser pænere ud. Så hellere 3 eller 5 eller 1, ikke 2 eller 4. Så er kagen klar til servering. Så lad os prøve at smage på den. Så lad os prøve at smage på den. Virkelig lækker med de friske hindbær, der står op mod den her meget intense chokolade, og så lidt knas fra hasselnødderne, og en lille hint af kaffe i bunden, så tager det et ekstra stykke. Virkelig en lækker kage, og den er også meget flot at se på. Så velkommen.